tak, fordi I klappede i. Ja, jeg glemte kørestolen derhjemme. Kunne I genkende musikken? Ironside. Goddag alle sammen, kære gæster, kære læsere. Rigtig hjertelig velkommen på Brækkens Bogcafé her på Hotel Sønderborg Strand. Det er en meget speciel dag i dag, fordi den forfatter, I skulle møde, brød jeg mig ikke rigtig op i starten. Så havde jeg besøg af en veninde. Jeg kalder hende Rytterpigen fra Nordals. Hun sad nede i min lejlighed og drak mig fuld i rødvin. Og når man besøger mig, de der har været hos mig privat, ved udmærket godt, at jeg faktisk kun snakker om litteratur. Al slags litteratur. Og jeg sagde til Vibeke, hvad læser du egentlig? Ja, jeg læser Jussi. Ja, men altså, har du læst Klaus Rifkjær, eller hedder han Rifbjerg, eller Anders Bodelsen, eller Tom Christensen? Nej, jeg læser kun Jussi. Og så fik vi et par glas rødvin. Jamen, hør nu her. Altså, Michael Cornelia, du kan godt stoppe, Allan. Jeg læser kun Jussi. Jussi er nummer et. Hold et klap. Nå ja, det gjorde jeg så. Men jeg gjorde også noget helt andet. Jeg gik til boghandleren om mandagen, og så købte jeg 3 Jussi Adler Olsen bøger. Og så var jeg besat. Forstår I mig? Ja. Hvor mange her har ikke læst en Jussi Adler Olsen bog? En, to, tre, fire, fem. Så er jeg glad for at byde velkommen til Jussi Adler Olsen. Tak. Ja, vi havde desværre ikke plads til hestene. I er skøre hernede. Ja. Simpelthen. Ej, hvor spændende. Hvad? Hvad siger du? Lidt tosset gøjtnav. Nej, det var det. Jeg håber ikke, der er mange, der stiller mig spørgsmål med det sprog. Det er meget, det ser at gå. Og velkommen. Også jer fem, der ikke har læst mig. Potentielle kunder. Fantastisk. Ja. Jussi, jeg har lige været i Berlin. Det har jeg også lige. Ja. Boede du på samme hotel, som jeg gjorde, eller? Næppe. Hvor boede du? Jeg boede på en af de dyre Adlon og sådan nogen, du ved. Nå, ja. Sådan. Ja, den ene nat. Men der var jeg oppe hos boghandleren på Hovedbanegården. Den hedder Virgin, den boghandler. Ja, det er rigtigt. Boghandleren. Jeg kan ikke lade være at spørge ham. Så siger hvor mange Jussi Adler Olsen krimi-thrillers sælger du egentlig? Så det kunne han ikke rigtig svare på. Men han sagde på tysk, aber jeden Tag ist ein Jussi krimi-thriller mit den Zug aus Berlin. Der går ikke ret mange tog fra Berlin, det er jo det. Er var tog. Fremragende oversættelse fra tysk til dansk. Ja. Hun vil ikke være ved det. Det er en kvinde, som kalder sig Hannes Thies, og hun var vant til at oversætte sådan gode ting. Så blev hun tilbudt det der. Og hun ville ikke, eller? Hun kaldte sig Hannes Thies. Ja. Hun hedder Sigrid Engeler. Så jeg måtte holde det hemmeligt i de første 4 bøger. Så en dag, så kom hun til mig, og så sagde hun, prøv lige at se her. Det er Jussi smykker. Du måtte godt kalde mig Sigrid. Jussi, hvad hedder du egentlig? Ja, det er et spørgsmål om, hvornår i mit liv. Men altså lige for tiden, der hedder jeg Carl Valdemar Jussi Henry Adler Olsen. Og som noget nyt, med bindestreg. Min søn han sagde, jamen det kan da ikke nytte noget, at alle kender dig med bindestreg, når du ikke har det med bindestreg. Hvad med, at vi får den bindestreg? Det koster 500 kroner. Der måtte spares. Jeg er jo ikke døbt. Alt det der. Jeg er døbt Carl Valdemar Henry Olsen. Ikke noget Adler. Ingen bindestreg. Og heller ikke Jussi. Men den historie er vel velkendt, ikke? Eller hvad? Nej, men Carl Valdemar Henry. Et stakkels lille babybarn. Blødt og sårbart, kan man da ikke kalde det. I dag kunne man måske nok, men ikke dengang. Valdemar. Det hed min farfar. Carl hed min far. Min far hed også Henry. Så det var vel i orden, men da jeg så skulle i skole, så kom problemet. For da jeg var 3 måneder gammel, så besluttede mine 3 storesøstre, at jeg skulle hedde Jussi.
For det var sådan et fint navn. Og min mor elskede Jussi Björling, som er en operasanger fra Sverige. Så hun hoppede på, og jeg hed ikke andet. Jeg har aldrig hørt andet, end at jeg hed Jussi. Så skulle jeg i skole der. Og så siger min far til mig, jamen, prøv lige at høre her, Jussi. Når de siger Karl, så er det altså dig. Er der nogen, der er gået til numerolog? Fordi der forstod jeg, hvad identitet i ens navn betyder. Jeg sagde til ham, at så ville jeg ikke i skole, og det mente jeg, at jeg er så den type, der er meget, meget stedig. Så jeg satte mig i et hjørne, og det gjorde jeg i 3 dage. Med armen over kors og nægtede at gå i skole, og det nærmede sig, der var 14 dage tilbage. Min far anede ikke, hvad han skulle gøre. Kirkeministeriet er lang tid om det her, så han skrev til kong Frederik. Hvad ellers? Kong Frederik, han sendte mig så et kongebrev 6 dage før, at jeg skulle i skole. Og der stod, herved gøres vitterligt og sådan en helvedes masse navne. Fra nu af, der hedder du Karl Valdemar Jussi Henry. Det forstod jeg ikke. Hvorfor ikke Jussi først? Nej, det forklarede hofmarskallen. Det er meget enkelt, fordi du kan ikke komme foran kongenavnet. Vi har en Karl, vi har en Valdemar. Min far sagde så, jamen der er der også en Henry. Jamen de er engelske. Så mødte jeg min kone, det gjorde hun i 1970, det vil sige, at vi har været sammen i snart 49 år. Respekt. Det ved jeg ikke, om man kan hernede i Sønderjylland, det kunne vi. 49 år har vi været sammen, og da jeg så efter en del år spurgte hende, jeg har friet til dig så mange gange, nu er du ovenikøbet gravid, gider du ikke at fortælle mig, hvorfor vil du ikke giftes med mig? Jeg siger nej, i min familie, der tager vi altid mandens navn. Og Olsen. Det gider jeg ikke at hedde. Så sagde jeg til hende, det forstår jeg ikke, du hedder jo Larsen. Ja, det var sådan noget helt andet end det. Ikke? Olsen, det var bare grimt. Så jeg sagde til min mor, som hedder Adler, som i øvrigt altså, har aner hernede i Albersdorf i Schleswig, om det var nu, jeg skulle tage det navn, og hun græd. Hun kastede sig om min hals, og i var jeg lykkelig, og jeg har jo altid ønsket, at det bliver det smukt navn. Karl Valdemar Jussi Henry Adler Olsen. Ja, tak. Så min kone sagde ja, og i en del år, der hed hun kun Hanne Adler. På trods af, at det var et mellemnavn, så det kom hun slet ikke til at hedde. Hun kom til at hedde Hanne Olsen. Nå, men det korte og lange er i hvert fald, at nu har jeg taget den bindestreg. Og hvorfor tog jeg den bindestreg overhovedet? Det gjorde jeg simpelthen, fordi hernede i Sønderjylland, der var noget med Umbro og Bolleå og dobbelt A. Der var en lille sag om, at man ikke ville finde sig i, at I skulle kaldes Umbro med dobbelt A. Og der kunne man så tydeligt se for sig, at alle de her speditører, som levede af at køre frem og tilbage over grænsen, de kom sidst i telefonbogen. Det havde jeg ikke lyst til. Og Olsen, det er ret langt tilbage i telefonbogen og katalogerne. Så jeg satte en lille bindestreg. Det var et pseudonym. Adler Olsen kom allerforrest. Der er stadigvæk. Og den eneste, der protesterede over det, det var Anne Mette Olsen, som altså er min niece, og som arbejder med kulturformidling hen over grænsen hernede. Hun sagde, jeg er ikke glad, fordi når du står ved en bogreol, så er Adler det deroppe. Og hun er ikke så høj. Men Olsen, det er jo lige her. Bindestregen er på nu. Min kone skal ansøge, om hun må få lov til at hedde Adler Olsen. Hun skal faktisk skrive et brev til mig, som skal godkende det. Det er godt at have noget på konen. Ja. Og det gør du vel forhåbentlig? Nej, nej. Nej. Det skal hun ikke have lov til. Nej. Sønnen får lov, men... Apropos navnet. Min søn, han mødte en, der hed Sandra Steinhausen Sten. Og han siger til hende så, når vi nu måske får et barn, skal så vedkommende hedde Steinhausen Sten Adler Olsen til efternavn? Nej, nej. Hun skal hedde Steinhausen. Bare det, så sagde Kæs, min søn. Det kommer ikke til at ske. Det bliver Adler Olsen. Jeg er ked af at sige det. Sådan er det. Øj, hvor de skændtes. Og det tog lang tid. Men hun er snu. Så fandt hun på, jamen prøv så at høre her. Jeg giver mig. Steinhausen, Adler Olsen, vi smider sten væk. Men så bestemmer jeg fornavnet. Nu skal jeg være farfar. Det skal jeg ganske snart.
Og vi var ret spændte faktisk, om det var en dreng eller en pige, hun skulle have. Fordi hvis det var en dreng, jeg håber ikke, jeg generer nogen, så skulle han hedde Hector. Det skulle da noget fra Iliaden. Det er så en pige. Hun skal hedde Ellie. E-L-L-I-E. Den er helt fjong. Ellie. Da de så fandt ud af, hvad du endelig hed, så går du jo hen, og det viser sig, at jeg er jo faktisk dybt rystet, hvad du egentlig har foretaget dig i dit liv. Altså, du har også skrevet musik til tegnefilm. Jeg var dybt rystet af, at det er dig, der har lavet musikken til den der Peter Valhalla. Madsen. Valhalla. Ja. Hvordan kommer du ind i sådan noget? Hvilken verden kommer du egentlig fra? Du kommer jo ret hurtigt ind i det, der hedder en kulturverden. Tak. Selv tak. Udbær. Jamen, hvordan kommer man ind i det? Altså, jeg kommer fra et hjem med klaver, selvfølgelig. Og jeg gik til spil hos en organist, som var blind. Det var uhyggeligt. Det var uhyggeligt forstået på den måde, at man sidder og spiller, og så siger han til en, din fingerstilling er forkert, Jussi. Han må have direkte kontakt til Gabriel eller en eller anden deroppe. Han skræmte mig, for han var så fantastisk. Han var meget blid. Han er, som mange blinde jo har, sådan meget bløde hænder. Og så når han spillede, så var det bare... Og så kom jeg en dag, hvor jeg ikke havde øvet mig, til hans hjem. Og jeg var den første, der kom om morgenen. Og konen kom og grædende ud. Han var lige død. Så holdt jeg op med at gå til klaver. Og så holdt jeg op med at spille efter noder. Så jeg spillede efter gehør derefter. Og improviserede, og så kom gitaren jo, og så var vi fremme. Jeg følte 1950, så i 1968, der var jeg 18. Kan I se det for jer? Det er lige det rigtige tidspunkt at blive 18 på i 68. Vildt fantastisk. Vi lavede nogle bands, og vi spillede meget. Og jeg var heldig, fordi Hans Otto Bisgaard, som måske nogen husker fra tv og radio, han lavede noget, der hed Brøndbypoppen. Du skal bare afbryde mig, hvis du ikke gider mere. Ja, det har jeg også tænkt mig at gøre om lidt. Og Brøndbypoppen, det var... Hold da kæft. Brøndbypoppen var fantastisk, fordi der kom alle de fede navne. Led Zeppelin og Rod Stewart og sådan noget. Men de fleste af dem debuterede der. Og jeg husker dengang, jeg var med i Brøndbypoppen som 16-årig. Og jeg tegnede til bladet. Og så kommer Rod Stewart ind, og det er vinter. Og han skidefrøs. Fordi det var sådan et almindeligt omklædningsrum bag en skole. Han sad sådan her... Og han var så nervøs, så han kunne ikke tage de handsker af, han havde på. Og en tynd lille jakke, som han havde til spillet med. Han skulle debutere med et orkester, der hed Faces. Og så, han vidste ikke, hvad han skulle, så jeg siger til ham, jamen, så behold du handskerne på, mens du optræder. Det gjorde han så i 6-7 år. Jeg tror, han tog med om natten, men altså, når han optrådte. Det er det, jeg kommer fra. Jeg kommer fra et hjem, som lyttede til alle slags musik, klassisk musik. Er det en rejsegrammofon, du var med der? Det er faktisk en hemmelighed. Nå, undskyld. Kan du huske Enigma-maskinen under krigen? Ja, det kan jeg sagtens. Ja, det er sådan noget i forbindelse med det. Ja, okay. Men det kommer senere efter pausen. Okay. Ja. Nej, men jeg lærte mange mennesker at kende. Mens jeg gik på universitetet, der havde jeg en tegneserieforretning, som hed Pegasus. Den eksisterer den dag i dag. Og er solgt, gudskelov. Og inde i Pegasus, der mødte jeg alle. Alle de mennesker, som betyder noget inden for tegneserieverdenen i dag. Og blandt andet Peter Madsen. Og Peter Madsen havde hørt det band, vi spillede i, og nogle af de ting. Og han vidste, at jeg sad og komponerede hele tiden, så han spurgte. Kunne du ikke tænke dig at lave musikken til Valhalla? Musikken til Valhalla, det er 108 symfoniske stemmer. Det vil sige, at man skal ind i partitur for at kunne skrive det ud. Og jeg havde sluppet noderne, da jeg var 12-13 år. Hold da kæft. Men det lykkedes. Og jeg skrev hele det sæt til Valhalla, som varede vel 5 kvarter. Og hver eneste gang, jeg var færdig med noget, så ændrede de scenen. Og I kender jo tegneseriefilm, ikke? Det er sådan her. Så ændrede de det. Det vil sige, symfonisk musik, som var rettet ind til 108 stemmer, det skulle bare ændres alle stemmerne til et eller andet. Så det vil sige, i stedet for... Det blev simpelthen nødt til at trække og hive og slippe i det. Og da vi så endelig var færdige, så siger produceren Jeff Barrett til mig, det minder mig altså om, da jeg var kordreng i New York. Så tænkte jeg, åh ja, og det kan jeg ikke lide. Okay.
For det skulle være Grieg og Sibelius, og det skulle være lurer og ting og sager, alting på en gang. Så måtte vi lave det om igen. Og til aller sidst, så fik de fat i en mand, som hedder Ron Goodwin, som havde lavet The Battle of Britain og alle mulige ting, musik til det. Så tog han al min musik, og så lavede den om til Star Wars. Tak for det. Det var historien om den. Det vil sige, i virkeligheden, så er du... Har du faktisk kun lavet indledning til musikken til Valhalla, ikke også? Jo, altså indledningen, den er fuldstændig urørt. Ja. Ja, og det er også det eneste, der er dit? Nej, det er det ikke. De har taget en masse elementer. Ja, okay. Ja. Ja. Men det lyder bedre. Det er mig, der har komponeret musikken til Valhalla. Ja. Det synes jeg, man godt kunne klare bag. Det synes jeg alligevel er... Tegneserier, ja. Det er jo noget med Anders And, altså det der antikvariat, du havde med tegneserier, det havde du med din hustru, så vidt jeg kan huske. Jeg har ikke udelukket hende for noget som helst i hele mit liv, men Nej. Hun har fandme ikke haft noget med det tegneserier antikvariat. Nå, det har hun godt nok ikke. Det har hun ikke. Der er altså et billede af jer i en bog, hvor hun sidder nede med et eller andet, men der var hun måske bare nede med morgenkaften eller et eller andet. Du har læst en bog, jeg ikke har læst, så. Ja. Så er det min biografi? Ja. Nå, det kan jeg ikke huske. Nej, det kan jeg heller ikke. Men altså, vi boede i baglokalerne. Ja, det historien er følgende. Vi havde ikke noget sted at bo. Jeg gik på H.C. Ørsted Instituttet og læste til læge, og hun gik på et andet inde i København, midten af København. Og vi skulle finde noget midt imellem, og der var ikke noget. Simpelthen. Så fandt vi en butik, og så indlucerede vi os i baglokalet der. Og så kom udlejeren 14 dage efter, så sagde han, hvad har I tænkt jer, der skal sælges her? Og I bor her vel ikke? Nej, det gør vi ikke. Nej, fordi jeg vil gerne have, at I åbner nu her til den første. Jeg anede ikke, altså, hvad vi skulle gøre ved det. Så jeg tænkte, jeg bliver nødt til at sælge noget, som ingen vil have. Så kan vi være i fred. Og så er det spørgsmål om åbningstider. Så jeg forsøgte mig forsigtigt, så satte jeg et skilt ud i vinduet, hvor der stod, her åbnes den 28. februar mellem 3 og 4. Der var altså godt nok 3 år til skudår, men skide nu være med det. 29. februar, undskyld, 29. februar. Og han kom tilbage, og han sagde, jamen altså... Det er hver dag, jeg snakker om, også lørdag, der skal være åben, ellers så kan jeg ikke have jer som lejer. Sådan har vi det herinde. Og så tænkte jeg igen, hvad vil ingen have? Ingen vil have tegneserie. Så jeg lavede min egen tegneserie ud i vinduet, og 3 måneder efter havde jeg 4 ansatte. God timing. Det var fantastisk timet. Så det levede vi af, og en masse af vores venner levede af det. De folk, som har lavet tigerbutikkerne, den ene af dem, han kom ind i min forretning som 12-årig. Jeg har vel været 21-22 på det tidspunkt. Og så kom han ind med sådan en lille stak tegneserie. Fik nogle penge for dem. Løb afsted. Et kvarter efter kom han tilbage med en lidt større stak. Og sådan blev det ved. Sådan 4-5-6 gange løbet af dagen. Jeg havde jo luret, ikke? Sige, hvilken forretning køber du det her i? Det vil han ikke sige. Så synes jeg, at du skal blive ansat her. Så jeg ansatte ham. Og lærte ham op i, hvordan man handler og sådan noget. Det er blevet til tigerbutikkerne i dag, så det er ikke så tosset. Kan du huske de der Captain Mickey-hæfter dengang? Jeg har dem alle sammen. Alle sammen? West. Wild West. Har du dem virkelig alle sammen? 1954-1963, jeg har. Ja. Jeg har lånt dem ud, jeg har aldrig fået dem igen. Det var dumt. Og jeg har det så skidt ved det, når nu jeg sidder og tænker på det. Nej. Ja. Og Akin. Ja, ja, også dem. Ja. Og Præger-serien. David Crockett. Ja, det er Præger-serien. Ja, okay. Derfra tegneserien, så begynder jeg... Der sidder min assistent hernede, hun er så sød. Elisabeth, ja. Rejser lige op. Elisabeth, hun er et uundværligt element i mit liv. Og grunden til, at jeg nævner det, det er, for det første, så fandt hun herover den komplette samling med alle tre ting. Det var pænt, Anne. Det købte jeg. Men for det andet, og det får jeg irriteret, at jeg siger det, så har vi haft en flyttekasse stående inde på Elisabeths kontor. I hvor lang tid, Elisabeth? Et år. Fyldt med Wild Wester og Præger-serier og Akimer. Og solgt det for no money. Du skulle bare have været lidt... I stedet for det med spejepølsen, ikke? Ja. Så skulle du. Jamen, så kunne vi jo have byttet. Ja, det kunne vi. Ja. Du tænkte ikke på mig, jo. Det var det. Nej, det gjorde jeg ikke. Men ved du hvad, det gør heller ikke noget, fordi nu vil jeg gerne videre i dit liv, fordi jeg vil gerne ind i det univers, som du er bundet af, eller kommer fra, nemlig litteraturen. Nå. Og jeg føler mig bundet af sindshospitalerne. Det er det univers, jeg kommer fra. For det er også noget, vi skulle snakke om. Din far var jo... Vi har sågar boet på Augustenborg. Nå. 3 uger. Okay. Det flyttede også til Åbenrå bagefter. Ja, det kan jeg godt forstå. Med eller uden dobbelt A? Det var med... Der var ikke noget... Var der noget i Augustenborg? Det er A-U-A-U.
Nej, ja, men du snakkede om Åben Rå, ikke? Nå ja, det er det. Må du lige op der. Ja, ja, okay. Undskyld. Hvordan tror jeg, de figurer har i de bøger, han skriver nogle gange? Men han sidder der med skrivemaskinen. Nå, men litteraturen. Ja. Jeg vil godt fortælle dig noget, som jeg opfatter dig som forfatter. Og da jeg lærte os, jeg synes, jeg har lært dig at kende som forfatter. Jeg har flere ting, men jeg vil godt starte et sted. Hvor mange af jer kan huske den vidunderlige amerikanske Nobelpristager, hvad hedder han, John Steinbeck? Hvor mange husker John Steinbeck? Hvor mange har læst Øst for Paradis? Hold da kæft, hvor I lyver. Ja. Det var godt nok fantastisk. Det må jeg sige. Det må være skole. Jamen, I har været medlem af Gyldendals Bogklub, den udgave fra 1969. Ja, ja. Jeg elsker John Steinbeck, og han er min bibel, men et eller andet sted, da jeg begyndte at læse dig. Hmm. John Steinbeck har en fantastisk evne til at vise omsorg for sine personer, en vis nænsomhed, en vis ømhed. Selv den grummeste person hos John Steinbeck bliver behandlet med en slags forfatterrespekt. Jeg kan ikke rigtig sætte ord på det. Det oplevede jeg først, da jeg begyndte at læse dig igen. Og det oplevede jeg med... jeg venter lige med den her, og hun... Jeg ved ikke, hvor mange, der har læst, og hun takkede guderne, som i starten hed Firmaknuseren. Hvis ikke har den, kom i gang, for den fortæller noget meget vigtigt her. Nå, noget andet er, at den ømhed, den nænsomhed, den respekt for sine hovedpersoner, bipersoner, statister og statistroller i romanform, den har du også, som Steinbeck havde, som jeg... mærket i Øst for Paradis især. Kan du se kuldegysningen, der kører op og ned i min ryg her? Nej. Fordi, altså, vi har ikke snakket om det her før. Nej, vi har ikke. John Steinbeck er min ubetingede favoritforfatter. Ikke Øst for Paradis, men denne spændende titel, der hedder Hvor den mismod svinder. Elsker jeg. Og jeg var sammen i øvrigt med Elisabeth og min kone her for i sommer i John Steinbecks hus. Og jeg havde gåsehud. Altså, jeg er ikke starstruck af noget overhovedet. Ikke engang af Allan. Nej. Men da jeg var der, jeg var gråden nær. Ja. Og det er jeg også, når jeg læser dig. Fordi selv den grummeste stjernepsykopat i dine bøger, nu tænker jeg især på den religiøse fanatiker i Flaskepost, hvor P, tror jeg, den hedder, hvis jeg husker rigtigt. Det gør jeg nok, ikke? Jo. Selvom han er noget af det mest modbydelige, og vi møder også nogle modbydelige personligheder i Fasandræberen, så ved jeg ikke, om I har fornemmet, ligesom jeg har en vis ømhed om personen. Altså, man sidder der og synes, nu er det for meget. Men jeg ved ikke, hvordan du bærer dig ad, men der er sådan en ømhed omkring, det, ligesom du sidder og knuselsker dem alle sammen, altså selv kassedamen i Netto, hvor hun optræder, så får vi jo en lille historie ud af det. Nu var ikke grine af mig. Nej, men jeg griner ikke, det er bare rørende. Ja. Det er det sgu. Jeg mener det alvorligt, ja. Fordi det er sjældent, man oplever... Har jeg nogensinde haft en kassedame i Netto? Nej. Nå. Men jeg regner med, at du får en i Fakta næste på. Skal jeg nok. Jamen, det er jo det der, man sjældent møder. Der udgives jo så mange kriminalromaner. Altså, det er ufatteligt, hvor mange seriemorder, der bor i Danmark efterhånden, ikke? Jo. Fordi jeg har mistanke om, at min nabo er blevet efterhånden, ikke? Men den ondskab, du kan frembringe, den kan ikke komme af ondskab. Den må komme at jeg tror, du er humanist inderst inde. Altså, du kan ikke skildre de her typer, hvis du ikke har en medfølelse med dem. Du må kende dem på en eller anden måde. Er det for opvæksten på de psykiatriske hospitaler? Absolut. Ja. Absolut. Jamen, jeg boede på sindshospitaler fra jeg var 4 til jeg var 13. Og min far, han var meget kontroversiel. Han lod os gå alle vegne. Og det vil sige, at vi var tæt på patienterne. Ikke i det første sted, vi boede, det var Nykøbing Sjælland. Fordi på det tidspunkt, der var ikke rigtig noget at behandle dem med. Man kunne give dem chok, man kunne binde dem fast, eller man kunne dyste dem totalt ned. Men rigtige mennesker fik man ikke rigtig ud af det. Jeg stod tit om sommeren der, imellem de to skrigebuer. En til kvinder, en til mænd. Og hvor de var halvnøgne, fordi man var så bange for, at de skulle prøve at kvæle hinanden med undertøjet eller et eller andet. Og så ind på dem og fik min far med ned en dag og sagde, jeg forstår det ikke altså. Du skal vide en ting, Jussi. Disse mennesker her, de lider. Og de har engang været børn, ligesom du.
Jeg var skræmt, fordi kan jeg blive sådan? Ja, nogen synes måske, jeg er blevet det, men det er sådan en anden snak. Kan jeg blive sådan, når jeg bliver voksen? Siger min far til mig, jamen sommetider, så er det noget fysisk, der er skyld i det, men oftest så er det mangel på ømhed og omsorg og kærlighed igennem livet. Og hvis der er noget, du får nok af, så synes jeg, det er lige af det sidste. Da vi så flyttede til Sankt Hans året efter, så var psykofarmakaen kommet til Danmark. Det er sådan set det, alfabetshuset ligesom lægger op til. Det er den historie, hvor kom det fra. Det kommer til Danmark, og disse patienter, som før var forvildede og indesluttede, og du ikke kunne nærme dem, de var åbnet lige pludselig mange af dem. Nogle af dem gik som små disciple bag efter lærerne, når de gik ned ad gangene. Ganske fornøjeligt faktisk. Men en af dem hed Mørk, og Mørk blev min bedste ven på Sankt Hans. Jeg var 6 år, og han var 60. Og han havde slået sin kone ihjel. Og jeg spørger min far, jamen, hvordan? Hvorfor? Og far siger, jamen, Jussi, det var i affekt. Ved du, hvad det betyder? Nej, det ved jeg ikke. Jamen, det var ikke meningen, det skulle ske. Altså, det var sådan ligesom hund og kat, og så den ene vinder. Og jeg var rystet. Han havde slået nogen ihjel. Og min far forklarede mig så, men han var ikke sindssyg dengang. Det var et uheld. Men han blev sindssyg bagefter. Evig lidelse, evig smerte over, hvad han havde gjort. Og den forpinthed, der var i Mørk, den forsvandt, når han var sammen med mig. Dette lille, bløde barn, som så ham på en anden måde. Jeg var nøglehullet ind i hans sjæl på en eller anden måde. Og han var øm og empatisk over for mig. Han gav mig en lille kattekilling, og hver eneste dag, så kom de med mad ned fra centralkøkkenet. Det var sådan en hel masse emaljeret rum, som var sat oven på hinanden, og så en lederstrop. Så var der sovs og ting og sager osv. Rigtig institutionsmad. Hold kæft, hvor smager det godt. Det er noget af det bedste, jeg ved. Send mig på hospital, det er fedt. Nå. Og så kunne jeg se ham på lang afstand komme ned over bakken der, og så kunne jeg se, det er ikke noget, jeg kan lide. Fordi så lugede han ned mod os. Så var der lever eller sådan et eller andet, hjerter eller sådan noget, bad. Men frikadeller og boller og kage, han dansede ned mod mig, sådan med en fornøjelse og en glæde. Hvor skulle det blive fantastisk at se mig, når jeg hørte menuen. Jeg elskede Mørk. Og Mørk havde det i sig, det gode og det onde. Og det levede i ham helt fantastisk. Når han vendte ryggen til og gik over til de andre patienter, så vendte han tilbage til det, han var før. For pint og trist. Og sådan mange venner har jeg haft som sindssyge på sindssygehospitalerne rundt omkring. Lyneborg, da vi flyttede til Brønderslev. Jeg er Vendelborg. Det føler mig som. Jeg boede der fra jeg var 7 til jeg var 13-14 år gammel. Hold da kæft, hvor er Vendsyssel fantastisk. Men hvor er det godt at komme derfra i tide? Ved godt, det siger man også om Sønderjylland. Au. Au, au, au. Der sidder en journalist dernede, hans mor bor i Sønderborg, men han bor i København. På Frederiksberg. En landsforræder. En landsforræder, ja. Han hedder Nikolaj, garanteret. Ja, det gør han. Hvad var jeg ved? Jo, vi var Lyneborg, vi var lige inde i... Lyneborg? Ja. Han var fantastisk. Altså, vi er på et hospital, hvor de værste tilfælde er. Der var en afdeling der, vi ikke kunne gå ind på, for de var virkelig, virkelig, virkelig gale. Men alle de andre afdelinger gik vi rundt på helt frit, os børn. Og Lyneborg, han var enormt kopparet. Hvis der er nogen, der læser alfabethuset, så er det en af de eneste personer, jeg faktisk har kopieret fra virkeligheden. Den koparede krøner er Lyneborg. Han var så stor. Og hans hænder var så store, og han havde sådan et bælte på, som John Wayne kunne have haft på, og han var sindssygt stærk. Han havde slået en mand ihjel med et slag. Det synes jeg var fedt. Det var min livvagt. Men ellers, vi gik jo rundt, og det hospitalerne lærte mig, det var at elske det skæve i mennesket. Der hvor vi absolut ikke havde regnet med, at skulle have det forhold til hinanden. Det kan jeg godt lide. Og der er jo i dag, der er meget sådan, specielt over på Sjælland, ensrettighed, ikke? Altså, I godt husker Anders Fogh en gang, ikke? Folk er sgu blevet mærkelige, siden han var der.
Altså, når jeg kører ud på motorvejen i min rimelig hurtige bil, ikke, så kommer der altid en sort Audi med en 45-årig, der gør sådan her. Selvom jeg kører 110. Hvor man må køre 110. Der er sket noget. Folk er ikke skæve mere på samme måde. Jeg savner dem. Jeg savner landsbytosserne. Jeg savner dem, der bare ikke retter ind. De, der er ulydige, ikke? Skolereformen, skolefolkene, som siger, det gider vi ikke. Det, jeg savner dem. De bliver puttet væk i dag på institutioner, og hvad ved jeg. Og så er det de forkerte, de putter ind. Ja, lige, jeg bliver her, hvor jeg er. Vi kommer og giver dig mad i morgen. Ja, tak. Jeg kan selvfølgelig godt lige få låren har med tyttebær og sådan noget sovs der, vildt sovs. Ja, det er stærkt. Ja, men det kan man sikkert ikke få for 30 kroner, vel? Nej, tror jeg ikke. Ikke i dag. Nå, Jussi, hvem var der sad og grinede der? Jeg tror godt, man kan få det for 30 kroner. I hvert fald hjemme hos mig. Ja. Ikke desto mindre, er du inspireret der? Begynder du at skrive i skolen? Altså, du møder de her skæbner, menneskeskæbner. Er det noget med, at det påvirker dig i skolen? Altså, hvordan din, altså, det er jo svært at finde ud af, hvor du er politisk, og det tror jeg ikke, man skal. For jeg tror ikke på det diffuse blå eller rød blok. Jeg synes, det er så diffust efterhånden. Men jeg sporer humanismen. Er det humanisten, der blev født der? Er det ham? Empatien i hvert fald. Ja. Altså forståelsen for og medfølelse for et andet menneske, det er vigtigere end alle andre ting. Og det er også det vigtigste, jeg har givet videre til min søn. Nogle gange gør det altså ondt at have opdraget en søn til at være empatisk. Når vi bor i Barcelona, det gør vi nogle måneder om året, så kommer han derned, og han har simpelthen svært ved at gå igennem den by. Vi har de mest forkryblede mennesker i Barcelona. En har nogle ben simpelthen, som er som knækkede kyllingeben. De går i alle retninger. Han kan næsten ikke gå forbi, men han føler, og han husker. Mm. Så det er det, jeg har lært de mange år. Men jeg har også haft nogle meget empatiske forældre. Mm. Altså, det eneste ikke særlig empatiske i min familie, det er min ældste storesøster, men hun er altså også rødhåret. Hun er... Er der nogen ægte rødhåret her? Der er en, der er næsten ægte dernede. Nej, men hun er en ramskralde, ikke? Dybt begavet bevares. Hvad laver hun egentlig altså? Ja, hun laver ikke noget, for hun er 80 år. Ja, okay. Hun har lavet noget engang. Hun var skolelærer, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Børn. Og alle mine tre storesøster er blevet skolelærer. Mærkeligt, mærkeligt. Ja. Giftet sig med skolelærer. Ja. En af dem blev dog læge. Det var da jeg holdt op med at læse medicin, så sagde min far, hvem skal have dine bøger? Det skal Jens, det var min svoger. Så fik han dem. Så læste han medicin. Skidesmart. Hvad fik dig til at læse medicin? Hvad var startskud til det? Var det en inspiration for din far? Nej, men altså, I må forestille jer. Min far var oprindeligt praktiserende læge oprindeligt. Så det vil sige, hele mit liv, der har det været lægesnak på bordet. Og det har været rigtig spændende, fordi inden man er 7, 8, 9 år gammel, så kender man anatomien fuldstændig hele vejen igennem. Også eksemplificeret. For eksempel, når vi spiste kylling, det skulle I tage og prøve. Så skal I lige, selvom den er stegt og alt muligt, betyder ikke noget, skal I lige tage fat ind under vingen, der er sådan en lang sene. Og så når I gør sådan, så gør den sådan her. Og se forskel på en vene eller på en arterie, det er også godt i kyllinger. Det er lidt sværere, når man spiser chicken wings, men man skal bare se væk, tænke på noget andet. Vi har altid drøftet sygdomme og... ja, og så senere, da vi boede på statshospitalerne, behandlinger. Ja. Og min far, han havde det sådan, først og fremmest er det sociale i orden. Husker familien, de der er på hospitalet. Næst. Giv dem en hverdag, som ligner noget normalt. Det vil sige, vi laver et gartneri, det skal være blomster, det skal være hele året, så vi må opvarme det. Og så skal de sørge for, at der er blomster på alle bordene i samtlige afdelinger, hver dag, friske. Og så tror jeg, vi laver en biograf, men jeg tror, vi gør det på den måde, at de skal selv hente deres billetter, ellers skal de ikke komme ind. I skulle se, hvordan de ludede dernede af, alle sammen i deres grå uniformer der, stod på ræd og række med os børn aller forrest, for vi skulle have dem på første række, ellers skulle vi ikke se noget. Og så sørgede han for, at mænd og kvinder kom ind på de samme afdelinger. Og folk, de var fuldstændig, altså, det er godt deroppe i Brønderslev, så vi ikke behøver at tage stilling til det inde i København, inde i vores ministerium. Puha, hvor er det ulækkert. Men mændene,
de begyndte at journere sig selv og rette ryggen lidt, og kvinderne det samme. Så man havde en omgangsform, som lige pludselig lignede noget, der var et liv. Ja. Og rigtig mange mennesker blev raske under hans tid i den periode her. Hvad spurgte du om? Jeg kan ikke huske. Ja. Jeg kan overhovedet ikke huske det. Nej, nej. Jeg er helt væk. Jeg er også væk. Ja. Så må Men det var en god barndom. Ja. Og så vil jeg også sige en anden ting. Ikke? Jeg har 3 storesøstre. Det er så vigtigt, når man er mand. Hvordan kan man skrive om kvinder, så det bliver rigtigt? Det kan man sgu kun med 3 storesøstre, som aldrig har forskånet en for noget som helst. Hvor dybt skal tungen ind, før det er et ordentligt tungekys? Hvor lang tid var en menstruation? Hvad gør man så? Jeg fik alt råt for usødet. Fuldstændig. Og vokset op med det. Og samtidig så har mine forældre, de har jo skrevet en læsvejledning, som var en sexvejledning for 40'erne. Eller kunsten at leve sammen, eller den unge mands kønsliv, eller altså det er det, jeg er opvokset i. Lidt skør bliver man vel. Ja. Han er sgu misundelig. Nå ja, men mine kammerater kom der til mig. Må vi godt kigge i din fars bog? Det kostede. Hønseringen. Det var det, der var valutaen dengang. Altså, vi havde ikke sexundervisning i Sønderborg, da jeg var barn her. Nej, det havde jeg vist ikke. Læreren vidste heller ikke, hvad der var. Nå, læreren vidste ikke, hvad der var. Nej, de anede ikke noget. Nå, okay. Det lærte de også. Det havde du heller ikke i skolen, er du sindssyg. Ja. Altså, i Brønderslev, jeg gik jo en intermissionsskole. Frøken Nautoft. Og hun var sådan her. Og det første, vi skulle gøre selvfølgelig om morgenen, som I sikkert også har prøvet nogle af, det var hånden på bordet, så synger vi morgensang. Og det der med sådan en lille rap i røven, det var ikke afskaffet på det tidspunkt overhovedet. Ja, men jeg elskede Du er jo et år ældre end mig. Ja, det synes jeg er mærkeligt. Ja, gør jeg også. Ja. For vi fik meget røvfuld i Sønderborg, det kan jeg godt love dig på Sankt Jørgens Grund. Altså, det var virkelig tæsk. Altså, det var nærmest perverst, nogle af lærerne. Jeg opfatter dem i dag som værende perverse. Ja. Og jeg kunne have skrevet mange... Så var der noget kønsliv alligevel? Ja, ja. Jeg er blevet besat af det. Men altså, jeg skal lige forstå, var det kun dig, der fik smæk? Eller ja, jeg var den eneste, fordi jeg var et geni. Jeg var begabet jo, så de skulle ikke have nøfle. Ja, det har jeg så prøvet. Nej, det er fordi, vi var delt op. Dem, der boede på Sundhedssiden over på den anden side af broen, der boede lærerne. Ja. Så det var de kloge børn. Ja. Og vi andre, der boede her på den her side på Alsundsiden, vi var de dumme børn. Ja. Og det var de dumme børn, der fik tæsk, og de kloge børn, de fik gode karakterer. Ja. Det er derfor, jeg læser Jussi Adler Olsen i dag. Jeg vil sige, at altså det har en slagside at have haft den opvækst, som jeg havde. Fordi, I må forestille jer, et hospital som op i Brønderslev, det er faktisk den næststørste virksomhed i en by som den. Det største var Peders Håb. De lavede beslag. Han var meget rig. Han havde en garageport, der var automatisk. Og det ønskede alle sig. Så vi lavede for øvrigt et stykke på et tidspunkt med min fars garage, hvor jeg stod inde og gjorde sådan her. Men det korte og lange er, altså, og det vil sige, når du har en mand, der er akademiker som min far, og han havde 5 eller 6 embedseksamener, så han var den bedst belæste og bedst uddannet i hele Danmark. Det skrev de om i Ny Tid, eller hvad det hed derop. Så får man altså kastet en respekt over sig, som man ikke har brug for, når man er et barn. Mm. Vi boede i bolig 1. Min far kørte Mercedes. Ikke Ford Anglia. Mercedes. Og alt i alt så betød det bare, at folk de behandlede os sgu anderledes. Og det kunne jeg bare ikke fordrage. Altså, der var en slagter inde i byen, og hver gang vi kom frem til disken, så skulle jeg have en rød pølse gratis. Jeg kan ikke fordrage røde pølser, som ikke er varme. Jeg har aldrig kunnet. Og så en anden gang husker jeg, at jeg stod med min yngste søster, hun er 4,5 år ældre end mig, og jeg bærst i køen, og der var mange foran os. Og så siger slagterfruen, jeg ser overlægens børn dernede. Kom I bare frem. Nej, hvor var det skamfuldt. Hold da kæft. Altså, jeg hader forskelsbehandling. Jeg hader det. Og vi sagde ikke for højt, hvor vi kom fra. Det gjorde vi ikke. Og jeg har det også stadigvæk den dag i dag. I skal sgu da ikke tro, jeg er noget. Altså, i Tyskland, hvor de kommer med livvagter, og jeg ved ikke hvad, og der kommer folk med handsker på, og vil bære min kuffert. Hold da kæft, jeg kan da bære den selv. Jeg kan ikke fordrage det. Nej.
Og jeg blev ridder af Dannebrog, og det var med tøven, kan jeg godt sige. Men jeg vil nu gerne møde Margrethe. Det var faktisk derfor. Hun er også så nuttet. Ja, hun er sgu nuttet. Det er hun faktisk. Meget nuttet. Ja, så. Ja. Hun er nuttet. Jamen det er, hun er nuttet. Ja. Inden du kom i dag, ikke også? På trods af dronningen, hendes majestæt dronning eller ej, så har jeg været lidt sur på dig. Nå. Den her bog. Ja. Den her lille dejlige novellesamling, som ja. Udkommer i dag. Ja. Den udkommer i dag, fordi Jussi er her i dag. Ja, ja, det er rigtigt. Den I har fået særbehandling. Skulle være kommet i morgen. Ja, ja. Så lige... Ja. Du er sur på mig. Jamen, det er fordi, den udkom i Tyskland for 2 måneder siden, og det synes jeg er uretfærdigt. Nå, py. Den solgte de hos boghandleren i Berlin, og jeg fik fat i den og sagde, hvad bilder han sig egentlig at udgive i Tyskland før end i sit hjemland? Og hvor sprichst du deutsch? Ja, der, især, ja, okay, men så gør det jo ikke noget, vel? Kan det være lige meget? Jamen, jeg købte den også, men jeg var da sur over, at jeg læste den på dansk først. Jamen, vil du høre, hvordan det er blevet til? Ja, det vil jeg meget gerne. Skal vi lige det? Ja. Så lad mig lige få den, så jeg kan huske det. Ja. Det er 2 noveller. Den ene novelle, den lille, der hedder Sprækken, den er tilblevet på den mærkeligste måde. Jeg hører så fra en af de journalister, der interviewede mig i dag, så mærkeligt er det alligevel ikke. Det synes jeg, det var. Jeg kommer til Tyskland i 2009 for første gang. Jeg bliver inviteret til en by, der hedder Marburg. Og jeg vidste, der var ingen, der kendte mig overhovedet. Hende, der skulle vise mig rundt, hun siger, jamen det er du, du er kendt, det er helt klart. Jeg var udkommet en uge før, første bog. Og så siger hun, se selv, der ligger en bog i vinduet. Kan du få øje på den? Det kunne jeg faktisk ikke. Så kendt er jeg, okay, hvor mange kommer der i aften, tror du? Masser. Jamen de aner jo ikke, hvem jeg er. Nej, men der kommer masser. Det var også rigtigt, der var 30. Jamen det var flot, det var alle vennerne og familien og arrangørerne, der kom og sådan nogle ting der. Boghandleren var der ikke. Og så ugen efter, at jeg udkommer der, og ikke er noget som helst i Tyskland, så får jeg en invitation fra Mort am Hellweg. Ved I, hvad det er? Nej, Mort am Hellweg, det er Ruhrdistriktet. Der er en del byer, der er i Hellweg-området. Og de har så en antologi af små noveller fra forfattere, de inviterer til at skulle skrive til den antologi hver andet år. Store navne, kæmpe navne, så bliver jeg inviteret. Jeg tænker bare, fedt, det gør vi. Hvad går du ud på? Jo, du bliver inviteret til en by i Hellweg-området, og i den by, der skal du i løbet af en uge indsamle materiale, så du kan skrive en novelle til denne her antologi, og det må være på 15 sider, og byens navn skal fremgå i titlen, og sådan nogle forskellige ting. Så siger jeg, okay, det lyder da meget sjovt. En uge, siger du, skal jeg være en uge i byen? Ja, og du får byens nøgler. Hvad vil det sige? Det vil sige, at du kan gå ind lige hvor du vil. Det prøvede jeg af. Jeg gik ind på borgmesterkontoret lige under et møde. Slam, det gad jeg ikke at være. På et tidspunkt så var der nogen, og byen hed Lynen, skal jeg lige huske at sige. Og den kom til at hedde De Sprække in Lynen. En dag så kom der nogen til mig og sagde, vi hører, du kan komme ind alle vegne. Nu vil de rive vores biograf ned, den gamle biograf. Lichtburg, det hedder de alle sammen i små byer i Tyskland. Men inde i den biograf der, der er der en masse filmstills og en masse filmplakater, og de har tænkt sig at komme med bulldozerne og bare tage det hele på en gang, så de går tabt. Giv mig nøglerne, sagde jeg så. Jeg åbnede, kom ind, 10 mennesker drønede forbi mig, ud hen. Ikke en plakat, ikke en stille var tilbage, det der. Så låste jeg døren igen, gik ud, 2 linjer i den der novelle, De Sprække in Lynen. Den udkommer i den her antologi, samtidig med, at der sker noget fuldstændig mærkeligt i Tyskland. Jeg eksploderer. Jeg blev ikke nummer 1 med Kvinde i Bod, jeg blev nummer 2. Spiegel bestsellerist. Og siden har jeg så holdt den plads langt væk fra mig. Nu er det nummer 1. Hver gang. Lang tid. Og der sidder en boghandler dernede. Og hun vil gerne sælge den til jer i pausen. Okay. Det tror jeg da, hun gerne vil. Hvad koster sådan en? 100 kroner. Er det dyrt? Nej. Det ved jeg ikke rigtig hernede. Man kan jo få en autograf. Nå,
Undskyld. Og man kan jo få en autograf bagefter. Ja, men jeg skal nok signere. Vi signerer bagefter, når vi er helt færdige. Nå, men jeg vil lige sige færdig om denne her. Altså, ja. Jeg har ikke prøvet at skrive en novelle før, da jeg skrev denne her. Jeg synes, det var svært. Jeg synes, det er en fed historie, men jeg lavede den også på 20 sider. Og så sagde de, at vi sagde 15, så måtte jeg korte den 5 sider ned. Det vil man kunne se, hvis man kigger nøje efter, for mange af sætningerne er blevet lidt kortere, end de måske kunne have været. Ikke? Det var sprækken. Den anden her, små diskrete drab. På det her hospital i Brønderslev, der så vi en film hver uge. Og min far, han havde en tendens til at vælge film, der lige gik til kanten. Altså, det kunne være sådan noget som Flintesønderne, hvor de slog hinanden rigtig meget. Og de her skræmte, sindssyge patienter der, de skulle lige have en pille mere. Men der var en anden ting, jeg havde stor forkærlighed for, og det var Ealing-filmen. Og Ealing-filmen var sådan en meget, meget kulørte film med alle mulige kendte skuespillere, Al Guinness og Herbert Lom og Peter Sellers og hvad det hed. Og der var en, der hed The Lady Killers, Plyserpapegøjer. Ja, det er så sjovt. Fra 57. Den så vi der. Og jeg siger jer bare, de sindssyge patienter, der var der, de elskede den film. For de slår hinanden ihjel på de mest fantastiske måder. De holder dem i fødderne og giver slip en gang imellem, så de falder ned på nogle jernbanespor og bliver kørt over. Super lækker film. Og jeg tænkte, da jeg blev inviteret til at skrive en novelle til fordel for Mellemfolkets Samvirke. Nej, Folkekirkens Nødhjælp. Folkekirkens Nødhjælp, ja, tak. Så kunne jeg ikke undslå mig. Det blev jeg nødt til. Og så tænkte jeg, at jeg laver en Ealing-film. Simpelthen. Technicolor. Crazy. Humor. God mor. Rigtig mange af dem helst. Og den handler om små, diskrete drab. Se, nu kommer der noget sjovt noget. Jeg har faktisk fået en ny redaktør. Og hun synes, at når den hedder små, pikante drab, hvilket den oprindeligt hedder, og den her nede hedder sprækken. Man skal have en særlig tankegang. Ja. Det kunne hun ikke have. Jeg siger bare små, diskrete drab. Det er da en dårlig titel, og skidt værd. Den hedder små, pikante drab. Så den kan I roligt læse. Den er fin. Og den bliver filmatiseret. Fordi da tyskerne hørte, at der var to ting, som de ikke havde udgivet nogensinde, så tænkte de, den skal komme i Tyskland. Ja. Derfor kom den der først. Ja, så, og så kom der en producer og sagde, den må vi lave en film over. Den kommer næste efterår på tysk. Jeg tænkte nok, der var en forklaring, så jeg trøstede mig med en eller anden currywurst. De lavede sådan en lille bog, fuldstændig masse af denne her næsten, med sådan noget gult indeni. Og så, inden vi så os om, så var den på Spiegels bestsellerliste. Så kom de fra Frankrig, så kom de fra Holland, så kom de fra Sverige og Danmark. Ja. Og tænkte, sådan en må vi også lave. Derfor, det er historien. Og vi har den her i dag. Ja. Ja. Vi nærmer os stille og roligt, det hedder en pause, men inden da vil jeg godt lægge op til, vi skal jo snart ind og besøge afdeling Q, vi skal jo snart i kælderen os to, sammen med læserne. Ja. Inden da, så er der noget, jeg skal tale med dig om, fordi... I kan godt mærke, at jeg svarer alt for lang tid, ikke? På noget, så der er 25 spørgsmål. Vi tager det efter pausen. Ja. Men jeg lægger op til den her bog, og hun takkede guderne. Hvor mange af jer har læst den? Alle sammen. De, der ikke har ved at... Nu kommer tillægsspørgsmålet. Ja. Og hvor mange af jer kunne faktisk ikke fordrage den, helt ærligt. Kom så. Ja, se selv. Det er godt. Tak skal I have. Hvor mange af jer synes, den var for lang? Ja! Den er meget anderledes. Skal vi ikke bare blive enige om det? Og dog så baner den vej til noget andet. Ja. Det mener jeg jo, den gjorde. Altså slutningen, jeg kunne ikke klare den lufthavnscene, hvor han blev holdt i live. Jeg synes, han skulle aflives ham der, de virus. Altså, jeg synes godt, at han skulle af med knoppen. Ja. Men her i bogen, der synes jeg, der starter noget, der er fuldt af lige siden. Og det skal vi tale om efter pausen. Alright. Og vi har en pause om lidt, nemlig. De virus, eller hvad hedder han? Hvordan siger man? De bor. Se. Ja. Han bliver jo rasende på ham, de virus. Og så kommer den, det er en lille bitte sætning. Det er jo faktisk været titlen på en roman eller en novelle. Øje for øje, så alle blev blinde. Ja. Så alle blev blinde. Hævn. Hævnmotivet. Jeg synes, altså her, der myrder de hinanden på skift. De er jo simpelthen gale, ikke også? Altså. Men det portrættet af kvinden er vidunderligt, den unge dame der fra Indonesien. Min yndlings
figur. Ja, hun er vidunderlig. Nicky Lanzard, ja. Alene det, jeg læser om hende, det er åndeligt berigende. Temaet hævn, det går igen hele vejen igennem. Nu bevæger vi os ind i kælderen. Vi går ned til Assad, vi ned til Karl Mørk, vi skal ned til Rosa. Det er så sjovt at blive interviewet af ham. Det synes jeg. Ja. Hvorfor det? Jamen, du er god. Nå, er det? Ja. Okay. Ja. Hvem var der, Ulf Pilgaard var? Hvor mange spørgsmål stillede jeg ham i første halvdel? Et? Ja. Og det var ganske morsomt. Jeg var også stolt af at være med i Ulf Pilgaards One Man Show. Jeg vil gerne ind i det her, dit univers. Ja. For jeg synes ikke, at anmelderne rigtig har... Jamen, det kan være, at jeg tager fejl, men jeg synes ikke rigtig, at anmelderne har fokus på, hvad der går igen i samtlige indtil nu afdeling Kubør. Hæv. Nej. Og hæv. Og hæv. Du har. Og de hævner sig hele tiden. Og jeg elsker den lille... Det er så et lille bitte ord, så alle blev blinde. Ja. For det er de også her. Ja. Det er de i fasandræberen, i kvinden i buret, ja, i selfies... Kan for en god. Kan I nævne nogle titler? Ja. Hvad var? Den grænseløse. Journal 64. Margo-effekten. Margo-effekten. Det hævner. Offer 21-17. Den kommer snart. Kan jeg vide, om I skal høre noget med den efter pausen? Ikke meget. Nej. Jeg vil gerne høre meget om den. Ja, det kan jeg ikke. Men Jussi, ja, jeg synes, der er indikationer fra... Og hun takkede Gud, at går direkte ind i afdelingen Q. Du er en god læser. I love it. Yes. Jamen, så skal I vel til kaffe og kage, skal I? Ja. Så ses vi om lidt igen. Ja, gør vi nemlig.